Hej alle sammen. I dag skal vi spille med Farming Simulator. Det er ikke så tit jeg spiller det længere, men jeg har kraftigt med gjort med det her Magnus, og ham kommer vi også til at spille med, det er helt sikkert. Som I kan se, jeg har filmet en video, der var ikke lyd på, fordi der var rimelig homo til det her pis her. Ja, og det første vi starter med, der vi lige kan sætte ham her idioten i gang med at rive det her pis sammen, og så skal vi have presset det. Men det er det, jeg ikke gider for presset. Jeg gider ikke have presset. De giver bare. Så jeg er lige ved at gøre noget herude. Her der er lige ved at samle pisse sammen, og det er så op i den der store truck der er. Og så det går ikke særlig godt. Det gør det godt nok ikke. Men jeg har simpelthen fundet mig en snitter, og så sådan ting der så foran. Og så en vogn, det er sådan en meget et smil, vi plejer at køre med, når vi spiller. Og ham skal I nok også komme til at se noget mere af. Fordi de videoer, jeg lavede med ham på den anden kanal, de fik i hvert fald rigtig mange likes. Og grunden til, at jeg sådan set slettede videoerne, det var fordi, jeg tænkte, nu vil jeg starte på en frisk. Og så starter jeg på den her kanal, men jeg laver stadigvæk lidt på den anden. Fordi jeg ikke helt får købt mig kamera endnu. Og det skal jeg gøre på et eller andet tidspunkt. Fordi at det vil være okay nok at have bare lige til, ja. Og grunden til at jeg ikke lyder på spillet, det er simpelthen fordi jeg skruer ned for spillet. Og I må simpelthen lige skrive det i kommentaren, hvis I synes det er noget lort. Og hvis I gerne vil høre lyden af spillet. Men det er fordi når jeg spiller, så plejer jeg at høre musik, imens jeg spiller. Det ved jeg sgu ikke godt hvorfor, men altså, det kan godt være, I tænker, what the fuck. Ja, men det er simpelthen, jeg har spillet Farm 15 godt nok, det var sådan lidt kedeligt. Men så begyndte jeg på det her, det var faktisk okay. Hvad fuck kom jeg til der? Hold kæft, jeg er dum oven i hovedet, det må sgu undskylde ikke. Men, kraftigt klar bil, bedste bil, mig tak, snitter. Hvor fuck er den? Det må kraftigt snart komme der. Hold lortet. Ja, men jeg vil prøve at se efter, om jeg kan gøre det her pis. Men den der kram ting, den bliver bare ikke klodset op. Uanset hvad fuck jeg kraftigt prøve alle pisknapper i går i hele Danmark. Men det er noget med, der er sådan en vogn herinde, der kan tage det selv. Men det ved jeg kraftigt med, hvor er den nok ind under nogle af de andre vogne. Ikke der. Eller så er det bare fordi, jeg har købt et forkert skærmer. Mange til vi gjorde det også med dem der, tror jeg. Det var bare under Copac Farm. Og som I kan se, så har jeg kraftigt med at downloade en masse mods til det her lort. Og ja, det er faktisk okay nok af mods, men når man skal spille sammen med andre, så er det sådan lidt træls. Fordi at når der er en spiller jo, så skal ham der, når han skal join, så skal han også have de samme mods installeret. Eller så, hvad fanden nu hedder, så kan han ikke join. Og det er rimelig nederen. Så lille rød derude, hvis I ikke kan forstå, hvorfor han ikke kan join, så er det fordi, at de har mods slået til. Men lige hvis du har et band der er en mod, altså så kan I jo ikke gøre andet. Det er simpelthen not mod, jeg har til, når jeg kører, at så sprøjter der med jord. Og når jeg kører ud i kornet, så ødelægger det også det. Det er en meget populær mod, der er kraftigt mange, der har en til. Når jeg kører i kornet, så ødelægger den. Hey, så ligger den der ud, så smadrer det. Fuck det. Ja. Men ellers så er det her kraftigt med, det kører i sviner, man. Så skal vi lige samle det her pis herop. Det plejer jeg tit at gøre. Fuck noget lort. Så det kraftigt med ned på gulvet. På jorden. Så kører vi. Kan den tage? Den tager. Hvad fuck sker der? Det bukker lidt op nu for os. Hvad fuck sker der? Ja, hvis vi bare lige sænker lort. Okay, det fucker ikke meget op nu. Sådan der, så kører vi kraftigt. Kan vi tage det der? Det er sgu lige meget med det der pis. Ja, som sagt,
Det er faktisk fedt nok. Men vi kan jo fucking få det der pis hernede. Det her lort hernede, det må vi lige få. Vi kan lige få den her fyldt op, den her klamme bøsvogn. Og så kan vi køre lidt med den. Og sådan. Ja. Nu ved jeg ikke om, hvornår videoen den slutter, så I er meget undskyld, hvis jeg lige pludselig bare slukker det, fordi at den kan kun spille 10 minutter, og så begynder det at koste penge. Og det giver jeg kraftigt ikke til at give nu, fordi jeg har ikke så mange subs. Så ja. Og I kan også se op foran, hvad der er filmet med det bandicam, men mikrofonen det virker ikke til at starte med. Det skulle du slå til i nogle indstillinger. Så hvis jeg har problemer med det, så skriv lige. Det er chat, vi skal nok skrive til eller sådan pis, hvis der er. Og ja. Sådan sagt. Skal vi det lort her fyldt op nu? Kræfter med det ikke pas, vi gider det. Pis lort ikke mere, mand. Skal vi lige fylde den her busseskål op. Den her kraften så lille, at den går pisses i. Må se hvordan det glider, mand. Så er nogle lort af kraften fyldt op. Ja. Og det er simpelthen bare en almindelig app, man skal installere ind over internettet, Bandicam. Og det er sådan meget let at bruge, synes jeg. Altså det er ikke så. Fordi man kan bare trykke F12, så begynder den at filme, når du spiller. Men undtagen lige Farming Simulator, der kan du ikke sådan helt se, hvornår det er videoen, den er gået 10 minutter, hvornår den ikke er gået 10 minutter. Det er det der fucking rimelig nederen. Jeg går lige ud og kigger om, hvor lang tid der er tilbage af videoen. Hvad fuck sker der? Sådan der. Hvor lang tid er der tilbage? Okay. Hvad fuck sker der på min skærm? Ja, det er sgu da totalt lige meget, fordi nu vil jeg sige hej. Og tusind tak, fordi I gad at så med. Adios, motherfuckers.